Vi er nu nået til at skulle sætte skorsten på taget, og vi starter igen med at trække den røde boks over på tegnepladen. Og den er jo stadigvæk 20 gange 20 gange 20, så det er lige i overkanten. Vi ændrer lidt på bredden her, og siger, at den skal være 5, så er den 5 mm, det vil sige en halv centimeter. Og det samme kan vi gøre på den anden herovre. Så har vi, den bliver kvadratisk her. Og højden på den har ingen betydning, fordi vi kan ligesom bore skorstenen ned i taget, og så sætter vi dem jo sammen til sidst. Så det har ingen betydning. Så vil vi gerne have, at vi kan kigge ned i skorstenen. Så derfor så vælger vi den runde herover, så vi kan lave et hul ned i. Og da den her den var 5 på de forskellige leder her, så skal den her jo være tilsvarende mindre. Og der kan vi så sige, at den skal være for eksempel 2. Og så kan vi også gøre den 2 her, så den bliver helt rund. Så skal vi have dem her sat sammen, så den her kommer ind midt i. Så vi rykker dem sammen her. Jeg vil gerne have den præcis ind i. Og for at gøre det, så grupperer vi begge figurer her og bruger align-værktøjet igen. Og så trykker vi på midten her og på midten her. Så er den præcis i centrum af det her skorsten. Og så grupperer vi dem, så vi har en figur. Så skal vi have den til at komme op på taget. Man kan jo så sige, at den skal være lige midt i her. Så kan vi trække den over her. Løfte den et stykke op, så vi synes, det sådan passer. Trækker den lidt længere hen her. Nu er den i hvert fald på taget, men måske lige lovlig høj. Så derfor så kan vi enten gøre den lavere her, men vi kan også bare trække den længere ned i. Gør vi på den her, så ligesom borer den længere ned i taget. Og hvis vi gerne vil have, at skorstenen skal være i midten, så gør vi det samme igen. Vi lige grupperer her. Og bruger align-værktøjet her. Siger, at den skal være i midten af taget her. Også i midten på siden af huset her. Det er den nu. Og så kan vi gruppere det hele her igen. Og så er huset færdigt.